Vi snakker nu. Vi står nu her med Christian, som er en af de mange løbere, der har gennemført Copenhagen Marathon. Vi snakker jo også med dig sidste år, og efter du har løbet maraton der, så hvordan gik det egentlig i år i forhold til sidste år? Altså, der er jo ikke nogen tvivl om, at jeg helt sikkert i forhold til sidste år har forbedret mig i år. Igen, jeg løb lige under 2 timer i år og slog verdensrekorden. Det er jo helt klart, det er jo en mur, der har været svær at slå, ikke? Men overskud er der. Ja, og det er en flot medalje, du har fået dig der. Det er fandme i orden. Ja, den er også. Den er rimelig fin her. Hold da op. Kan det skyldes, at jo tættere du kommer på den maksimale iltoptagelse, man arbejder, altså desto kortere arbejdstid, kan man klare inden udmattelse? Og evnen til at holde en bestemt procentdel af den maksimale iltoptagelse kan trænes, hvorved dit grundtempo også vil stige. Tror du, det har haft en betydning? Altså, det lyder meget sandsynligt. Jeg har da løbet et par kilometer. Jeg kan godt mærke, at jeg er blevet mere udholden, tror jeg. Altså et længere træningspas. Der går kortere tid mellem, jeg bliver øm. Og generelt så, ja, det kan godt være. Med din oplevelse af kortere restitutionstid, må du have lavet en del udholdenhedstræning i år. Mm. Da der ved udholdenhedstræning skal forandringer i musklerne, såsom dannelse af flere kapillærer, forøget dannelse af respirationsenzymer, dannelse af flere og større mitokondrier. Altså det, der medfører, at de ikke danner så meget mælkesyre ved samme arbejdsintensitet. Hvad tænker du om det? Altså, det lyder meget sandsynligt. Jeg synes det i hvert fald, at jeg har fået større arme, og jeg har vel også fået større ben, så det kan godt passe, at jeg har fået lidt mere sug på kroppen og sådan at løbe på. Altså, jeg kan jo se, i forhold til kenianerne, så jeg har jo ikke de der tynde ben. Det er jo en helt anden taktik, jeg har gået efter. Jeg satte sig på solide ben at løbe på, så ja, det er jo spændende tilgang. Formålet med udholdenhedstræning er at inducere ændringer i de arbejdende muskler. Derfor skal udholdenhedstræning altid være specifik for sporten. Altså, en løber, sådan en som dig, skal løbe, og en cykelrytter skal selvfølgelig cykle. Hvor har dit fokus været i din træning? Altså, som jeg prøvede at sige før, så har jeg jo trænet mere, fået flere kilometer i benene, så ja, jeg har løbet. Der er ikke meget cykling i min træning. Og selvfølgelig biceps. I biceps, okay. Ja, det er i orden. Ved så, altså, mitokondrierne øges i både antal og størrelse ved udholdenhedstræning. Typisk finder man, at mitokondriernes volumen er dobbelt så stor hos trænet som hos utrænet. Hvad tænker du om det? Altså, som jeg sagde, så mine muskler er vokset, så ja, det kan godt passe, ja. Så jeg har jo trænet mere. Det giver god mening. Jeg vil sige, selvfølgelig så er jeg også udviklet med lidt. Jeg er begyndt at gå i stroptrøje i stedet for, det har jeg set de hurtige løbere gøre. Nike-sko, kompressionssokker. Selvfølgelig, når man løber, så er det altid kasketten omvendt på for aerodynamikken. Så ja. Så det. Tak fordi du vil være med, Christian, og tillykke med endnu et maraton. Jo, tak. Ja.